Altså, når man går op på scenen, så giver det et eller andet adrenalinkick og et eller andet rush. Hej! Jeg ved ikke, hvordan man kan beskrive følelsen, men det er i hvert fald måske lidt ligesom at være på stoffer de første 2 minutter, man står op på scenen. Ikke at jeg har prøvet det. Jeg hedder Masti Krak, jeg er 19 år gammel, og jeg er stand-up-komiker. Og så lige pludselig ud af det blå, så opfinder Pattesutter bare sin egen ord, sådan Madonna med dit, Madonna med dat, Madonna, jeg sutter din pat, hvad helvede foregår der? Jamen, jeg var med i DM i stand-up 2017 for første gang. Der lavede jeg noget af det stand-up, som jeg er allermest stolt af, som handlede om min afdøde mor. Der er nogle mærkelige ting, når folk dør. Man siger nogle mærkelige ting, blandt andet sådan noget, som hun sidder deroppe og holder øje med dig. Hvor min syge 15-årige hjerne der, den kunne ikke lade være med at begynde at tænke jokes og comedy baner. Og der bliver jeg alligevel sådan lidt, jamen, der må sgu da være et tidspunkt, hvor hun lige kigger den anden vej. Altså... Jeg valgte at joke med min mors død, eller om min mors død, fordi at jeg ikke kunne lade være. Det var en måde for mig at bearbejde sorgen på. Efterfølgende er det gået op for mig, især fordi det er gået viralt på YouTube og sådan noget, at det var sgu egentlig ret godt, det jeg lavede. Og helt vildt dejligt har det jo været det her med, at man har kunne hjælpe andre med at bearbejde deres sorg, eller om ikke andet give dem et grin på i en svær tid. Altså, da jeg startede med stand-up, der var jeg jo Danmarks yngste komiker i en alder af 14 år. Men så fandt jeg så en fordel i det alligevel, fordi jeg er også under 15, så jeg kan ikke blive straffet for at gøre noget. Jeg tror ikke, at stand-up-miljøet måske er det helt rigtige for en 14-årig dreng. En af mine første optrædener, det var på Den Glade Gris til en open mic. Så der kommer jeg ned og siger, hey, jeg skal ind og optræde, og de siger, nej, det skal du i hvert fald ikke. Jeg fik så lov til at komme ind og optræde, og så skulle jeg også gå med det samme bagefter. Så det har været svært at blive bagefter og hænge ud med resten af miljøet, når man sådan bare bliver smidt ud efter shows. Hey, velkommen til min YouTube-kanal. Altså, det fedeste ved at være startet i sungen alder, det er, at jeg har kunne udvikle mig til det, jeg er nu som 19-årig. Der er mange, der starter i den alder, jeg er i nu, og skal indhente meget af det, som jeg har lært. Det er simpelthen super taknemmelig over, at jeg tog den fuldstændig vanvittige beslutning at stille mig op på scenen i sungen alder og blive ved med det. Fordi det er det, jeg gerne vil, og så er jeg glad for, at jeg allerede som 19-årig kan sige, at det kan jeg sgu også. Ja, den hedder Pikvar. Ja, så får jeg også sagt til fru Jensen. Ja, så skal du have noget pik, hva'? Jeg har ikke så meget nervøsitet mere, når jeg går på scenen, men jeg kan da i hvert fald huske minimum de første 2 år, at jeg lavede stand-up. Der var jeg et nerverav lige uden lige. Det er ret forfærdeligt, det der, når hjertet hamrede, og pulsåren var ved at ryge ud af halsen. Men det er det der med, når man så kommer op på scenen, og så ligger man får sagt de første ord, man får det første grin, og så er det lige pludselig den dejligste følelse, jeg i hvert fald har oplevet. Men dermed her, tak for i aften.